So close, so close. I had like this, and now I have this. Og for det andet, så var jeg bare sådan, de havde kun rolls, de havde ikke nogen af de andre. Very important. Så giver jeg vel noget rabat, altså når I ikke har en idé. Mike, give me luck. Nej, det kunne han ikke rigtigt, men vi måtte komme derned, og så kunne det være, at vi kunne finde ud af et eller andet. Jeg havde ikke tænkt mig at gå derned og sidde og vente på, at I laver det. Idiot! Der var only 2 døgn siden. Forpullet Ja, jeg var sådan, men altså når de ikke engang vil give rabat, All in. det der er på... Ej, det bluffede jeg igen. Fuck. Jeg troede ikke på den. Nej, den er jo færdig. Det var bare sjovt. Det var bare, jeg tænkte, det tror jeg ikke på. Nej! Okay, jeg er færdig. Jeg er færdig jo. Lige meget hvad jeg gør. Okay, det er også det, jeg siger, nu går det helt galt. Hus, bang. Ja, okay, hvor den sindssyg. Du har ikke været det sidste der. Nej. Nej, okay, Nej, Signe har ikke tabt det hele. det gik lige så godt, og nu er jeg bare for